Hej, jeg vil i den her video fortælle jer lidt om grafteori, og hvad jeg synes, det er godt at sige til den mundtlige eksamen, hvis man trækker det her spørgsmål. Jeg har delt min gennemgang op i to. Det ene har jeg kaldt niveau 1. Her gennemgår jeg i en anden video sætningen om valenserne i en graf. Og i den her video gennemgår jeg niveau 2, og her er det gennemgang af beviset for Eulers sætning. Hvis man er til eksamen og skal fortælle lidt om det her, skal man starte med at sætte scenen. Man fortæller, at det handler om broerne i Königsberg, og problemet om man kan starte på en bred og gå en gang over alle broer, og så havne på den samme bred, hvor man startede. Det her postkortlignende billede, det kan tegnes sådan lidt mere stilistisk på denne her måde, eller ved hjælp af grafteori på denne her måde. Og grafteori handler om, at vi har det, der hedder punkter og kanter. Og punkter, det er de her sorte prikker, der bliver forbundet af nogle streger, som vi kalder kanter. Det er vores definition. Hver punkt kan tildeles en valens. Den her valens, det er antallet af kanter, der går ind til punktet. I det her tilfælde har den her valens 3. Den her har valens 1, 2, 3, 4, 5. Den her har valens 3, og så videre. Man kan så lave en anden definition, nemlig hvad betyder at gå en rute, eller gå en tur, gå en Euler-tur, eller gå en lukket Euler-tur. Og det er vigtigt, at man kender forskellen på den her. Her snakker vi om en lukket Euler-tur. Lukket, det betyder, at man starter i samme punkt, at man slutter i samme punkt, som man startede. Og en Euler-tur betyder, at man går én gang på hver kant, og man går hele grafen rundt. Ud fra det kan man lave en sætning, der hedder Eulers sætning. Den siger, at hvis en sammenhængende graf har en lukket Euler-tur, hvis alle punkter i grafen har lige valens og ellers ikke. Og hvis jeg skal oversætte det til et andet sprog, jeg vil skrive det op på den her måde. I en sammenhængende graf gælder følgende, så nu taler kun om sammenhængende grafer. Så siger sætningen, at hvis grafen har en lukket Euler-tur, så er det samme som at sige, at alle punkter har lige valens. Alle punkterne i grafen har lige valens. Det er den første del af beviset. Jeg antager nu, at jeg har en graf med en lukket Euler-tur, og nu skal jeg forklare, at nu har alle punkter i grafen en lige valens. Det er det, som står her. Så jeg ved altså, at jeg har en lukket Euler-tur. Så ved jeg, at jeg kan starte i et punkt, P1, og gå hen til P2, fra P2 over til P3, fra P3 over til P4, og så videre indtil jeg når til et eller andet punkt, Pn, og så kommer jeg tilbage til P1. Det ved jeg, fordi at det er en lukket Euler-tur. Så jeg har gået en gang rundt på alle kanter. Det betyder, at det er en Euler-tur, og den er lukket. Det betyder, at jeg slutter i samme punkt, som jeg starter. Det kunne for eksempel se sådan her ud. Kan jeg nu argumentere for, at alle punkter har lige valens? Ja, det må de nødvendigvis have. Fordi hver gang jeg går hen til et punkt og forlader det igen, så får det punkt, som jeg gik igennem, to ekstra valenser. Så jeg går ned til et punkt her og forlader det igen, så har det her valens 2. Jeg går ned til et punkt og forlader det igen, så har det her valens 2. Så kan det godt være, at jeg kommer op til et punkt, jeg allerede havde besøgt. Det vil sige, det havde valens 2. Nu kommer jeg op til det, så har det valens 3. Men jeg forlader det igen, så derfor har det valens 4. Og alle punkter forlader jeg, eller alle punkter kommer jeg hen til at forlade igen. Kommer hen til at forlade igen. Og det her, også der hvor jeg startede, der kommer jeg også hen til. Det vidste jeg, fordi det var en lukket Euler-tur. Derfor må alle punkter have lige valens. Altså 2, 4, 6, 8, 10 osv. Det var første del af beviset. Anden del af beviset er en lille smule mere indviklet. Og nu forklarer jeg, at det der gælder, det vil sige, at jeg skal argumentere frem til, at hvis jeg har en graf, hvor alle punkter har lige valens, det antager jeg ved, kan jeg så argumentere frem til, at så må grafen have en lukket Euler-tur. Og den del af beviset står her. Så jeg ved altså, at alle punkter i grafen nu har lige valens. Det vil sige, at jeg starter i et eller andet punkt, og så går jeg
forlader jeg det, jeg kommer hen til et andet punkt og forlader det, og så kan jeg gå sådan en tur, som for eksempel er set her. Jeg må på et eller andet tidspunkt vende tilbage til der, hvor jeg startede. Det vil sige, min graf må være lukket. Hvorfor? Jo, fordi det kan ikke lade sig gøre, at jeg for eksempel standser herovre i P9. Så vil den jo have en valens på 1. Men jeg vidste, at alle punkterne har lige valens. Det vil sige, at jeg må også forlade P9. Og det samme med P1. Jeg startede med, det var der min graf, min tur, den startede. Jeg startede i det her på P1, og så gik jeg videre. Men jeg må vende tilbage til P1, for jeg ved, at alle punkter har lige valens. Og det betyder, at min graf, den må være lukket. Jeg må ende i det samme punkt, som jeg startede. Så for eksempel kunne min tur se sådan her ud. Jeg starter i punkt P1, så går jeg hen til P2, fra P2 til P3, fra P3 til P4, fra P4 til P5, som var samme som var det samme som P2, P5 til P6, P6 til P7, P7 til P8 og så videre. Godt. Når jeg var gået rundt her, hvis jeg nu var gået én gang på alle kanter, jamen så er jeg færdig. Hvis alle kanter er blevet brugt, så har jeg lige forklaret, at den var en lukket tur. Og hvis jeg har gået én gang på alle kanter, jamen så har jeg gået en lukket Euler-tur. Hvis der nu var kanter tilbage herover, som jeg ikke fik med, når jeg gik rundt på alle kanterne, det kunne godt være, at der lå noget herover, som jeg ikke fik med, da jeg gik rundt her første gang. Så må det være sådan, at mindst et af de her punkter, der må jeg kunne komme videre over til den del af grafen herover. Hvorfor det? Fordi at jeg ved, at min graf er sammenhængende. De her punkter, den her klat punkter, der ligger her, kan ikke ligge for sig selv herover. Der må være en forbindelse hen til de punkter, som jeg havde glemt i første omgang, fordi grafen er sammenhængende. Så der må ligge en række punkter herover, som jeg måske havde glemt i første omgang. Men så bruger jeg det samme argument, som jeg havde før. Alle de her punkter har også lige valens. Det betyder, at jeg kan starte i et punkt her, og så kan jeg gå videre over til et punkt og forlade det igen. Kom over til et punkt og forlade det igen. Kom over til et punkt og forlade det igen, osv. Alle de her punkter har lige valens. Det betyder, at jeg må kunne slutte i det samme punkt, som jeg startede. Det er det samme argument, som vi havde heroppe. Men så har jeg fået en lille ekstra tur herover. Det kunne for eksempel se sådan her ud fra P1, og så kunne jeg gå over til Q1, ned til Q2, Q3, Q4, og så tilbage til P3. Og den her lille ekstra tur, den kan jeg koble ind på den tur, jeg havde herover, så når jeg kommer ned til P3, fra P1 til P2, fra P2 til P3, fra P3 så går jeg over til Q1, og så Q2, 3, 4, 5, Q4, og så tilbage til P3, og så kan jeg slutte eller køre resten af den tur, jeg havde. Så den der ekstra tur, der var koblet på herover, det er den her streg, der viser hernede. Hvis jeg nu havde fået alle kanterne med, så har jeg gået en lukket tur. Og hvis jeg havde fået alle kanterne med, så er det jo en lukket Euler-tur. Hvis jeg nu havde glemt endnu en del herover, så bruger jeg bare det samme argument igen. Den må jeg kunne gå. Når jeg er kommet til en af punkterne herover, så må jeg kunne gå den ekstra tur herover. Den kobler jeg bare på. Og fordi at det er en lukket tur, så kan der ikke ligge uendelig mange punkter herover, som jeg skal igennem. Så fordi der kun er endelig mange punkter, og derfor også endelig mange kanter, så kan jeg bare køre de her ekstra ture, de antal gange, indtil jeg får alle kanterne med. Og så har jeg gået en lukket Euler-tur. Og det var det, som jeg skulle vise. Så nu har jeg argumenteret for, at det her ord giver det her ord. Og så kan jeg sætte sådan en ensbetydende pil. Der ser sådan der ud. Så jeg ved altså, at i en sammenhængende graf gælder følgende. Grafen har en lukket Euler-tur. Det er det samme som at sige, at alle punkter i grafen har lige valens. Eller som det står over i scannet herover. En sammenhængende graf har en lukket Euler-tur, hvis alle punkter i grafen har lige valens. Og så skal man lige huske at knytte det tilbage til der, hvor vi startede. Det startede nemlig med, om vi kunne gå en lukket Euler-tur her nede i Königsberg. Og det kan man ikke, fordi alle punkterne, hvis det skulle kunne lade sig gøre, så skal alle punkterne have lige valens. Her har jeg et punkt, der har valens 3, så bare der er et punkt, der har valens 3,
så kan det ikke lade sig gøre. Så derfor kan det ikke lade sig gøre at gå en gang over alle broerne i Königsberg. Hvis man har tid, så kunne man lige starte med at slutte af med, hvor skulle man bygge endnu en bro, eller endnu nogle broer, for at man så kan gå en lukket øjletur i Königsberg. Det kunne jo være interessant at vide. Det kunne man måske slutte af med. Godt, det var det.